Så er jeg hjemvendt fra ferie. Det var en dejlig uge på Mallorca med familien. Hvis du også har sommerferie, så vil jeg ønske dig en rigtig god ferie. Jeg er selv her på Rådhuset fra nu af, hvor borgmesteren holder ferie i 3 uger. Så er det mig, der passer på Kolding Kommune. Det glæder jeg mig til, og jeg håber, at du får en rigtig dejlig tid, uanset om du har ferie eller ej.